Ja, god eftermiddag alle sammen. Med denne flotte march, der hedder Jubilantmarch, indledte vi vores 9. og samtidig 30 års fødselsdags nytårskoncert. Det er fantastisk at se så mange mennesker. Vi har haft det lidt dårligt her i formiddag, fordi vi vidste i går, at der var udsolgt, og stadigvæk at der kom mennesker. Men det er jo simpelthen bare herligt. Det er med til at befordre musikken, når der er så mange, der gider komme og høre og spille. Det er vores 30-års fødselsdag, og inden jeg lige går videre på programmet, synes jeg, det er meget sjovt, at vi i dag har 8 musikere med, som var med for 30 år siden. Og jeg synes, vi har lov til at præsentere dem, og så rejser det sig lige op. Den ene, det er Anne Sierstrøm, så er det Annie Sierstrøm, så er det Kai Jensen, så er det Werner Andersen, Jos Hansen, Niels Sierstrøm, Leif Jørgensen og undertegnede. Vi var med på den spæde start, og første gang, det var 17. januar 1970. Vi skal videre om vores tema i dag, og så polkærer vi jer. Og det vil vi gøre mange gange. Nu startede vi med en march, og vi skal videre med en vals, men det bliver et meget, meget vildt spændende program, vi laver. Det er fra alle vores kendte tyrolermusik, og så yderkanten er Beatles, men Beatles fra den symfoniske side. Der bliver ikke meget snak mellem numrene i år, der bliver et flow, så det går lidt hurtigere, end vi plejer. Til gengæld kan I læse i programmet, hvad der skal ske, og I kan læse alt om vores solister og vores agent. Og det kan I læse i det program, der ligger, som Poul Nørgaard har produceret ude for Grafisk Center. Så vil jeg sige tak til Hotel Nyborg Strand for husly og opbakningen til annoncøren omkring programmet. Vi skal videre, og vi skal have dans, vi skal have Andersøn Blau Donau. Thank you.
Samtidig kan jeg lige præsentere vores gæstedirigent i dag. Det er som sædvanlig Jesper Rosenkilde på Odense Symfoniorkester. Jesper har været med i vores nytårskoncert 7 gange, så yderligere præsentation er jo sådan set ikke nødvendigt. Jesper er jo en kendt skikkelse her på Østfyn, blandt andet for voldspillene. Vores dansere, som er på vej ud, er Pelle Knudsen, Trine Petersen, Jesper Clausen, Lonnie Mikkelsen, Dennis Bramsen, Sabine Brandt, Camilla Nellemann og Anne Andersen. Og de er alle sammen fra Dansinstitut Birte. Det er med glæde, at jeg kan præsentere vores første instrumentalsolist i dag, og det er trompetisten Mads Lunde. Mads fik sin trompetundervisning i Danhofgarden fra 1904 af og trådte sin barnesko her i Nyborg, indtil han blev optaget i diplomkassen på det fynske musikkonservatorie, og over studiet i London fik han eksamen i 1996 på det fynske musikkonservatorie. Mads har været ansat i mange militærorkester og spiller også ved Odense Teater. Vi skal nu høre Mads i en ungarsk trompetbrygge på trompet og orkester, der hedder Adam Hudek, og det er Jesper, der vil dirigere. Tag godt imod Mads.
Jeg skal lige en lille omklædning til. Det er jo blevet vinter her i Nyborg jo. Og det har vi også håbet på, for vi har øvet meget på et nummer, der hedder Sankt Petersborg Slædefart. Og vi har været ude og tjekke, da vi spillede udendørs. Det var koldt, så nu tager vi lige lidt ekstra tøj på. Det er ikke noget aftenens eller eftermiddagens næste solist vil ikke genkende til. Hun er nemlig på vej til Karibien. Så det var faktisk meget heldigt, at vi fik hende her i dag. Jeg tror, det er den 3. februar, hun rejste til Karibien. Hun har sådan set stået prat med i 4 timer her til formiddag. Men det er en solist, jeg har glædet mig meget til at arbejde sammen med i dag. Fordi det er en, jeg har arbejdet sammen med før, nede på Nyborg Vold. Og det er naturligvis Kikki Brandt, som har haft adskillige stjerneroller nede på Nyborg Vold. Vi skal desværre undvære hende i år til Sing in the Rain, fordi der skal Kikki ned på Rottefælden og lave revy. Og udover det, så kan jeg fortælle, at Kikki jo har taget springet videre og er i gang med en professionel karriere. Skal starte på det fynske musikkonservatorium her efter sommerferien. Mine damer og herrer, Kikki Brandt. Jeg er lige blevet korrigeret lidt, det må I meget undskylde. Kikki er startet på konservatoriet, ja. Hun går bare meget diskret med det. Det er der altså ikke nogen, der tror på. Nej. Kikki,
vil gerne have lov til at synge et medley over nogle af de allerkendteste Kai Normann Andersen sange, kendt fra mange gamle danske film. Mine damer og herrer, Kiki Brandt, Kai Normann Andersen medley. Så spiser vi morgenmøn og fløjter den gamle sang om kærlighed.
Dann erlust sich der Tanz,
Hvor er det dog herligt at se ud over så mange mennesker. Det er jo bare dejligt, når man laver noget, og så folk, de har interesse for det og kommer. Nu skal vi til årets klassiske stykke musik, som ikke er så klassisk endda, men det er ret banebrydende. Nu kører vi meget med fødselsdag i dag, og det er også 40 år siden, hvor der dukkede en engelsk gruppe op med navnet The Beatles. De var med til at lægge kimen til den ungdomsmusik, som er i dag. Men for ikke at I skal få et helt chok, så har vi valgt nogle af deres mere symfoniske værker. Ja, der er Beatles folk tilbage her. Ja. Ja, men vi præsenterer nogle af deres smukkeste temaer i lille medley, og for lige at sætte prikken over i, så får I lidt dans til af danserne for Dansinstitut Birte, og det er lidt latinamerikansk dans, og det er Jesper, som vil dirigere The Beatles Forever. Og jeg kan se, hvor det hele til næste år laver vi her. Thank you.
flot. Vi siger tak til danserne. Og som I kunne høre, så var det ikke det vildeste af det, vi spillede. Det var alle deres hvide numre. Vi skal videre med, vi giver lige danserne en hånd. Vi skal videre i vores program, og vi skal have Nadjas tema for Sarens Kurér. Det er en russisk filmserie, der kørte for nogle år siden over fjernsynsskærmen. Og det er Mads, der er solisten. Og det der lille smukke tema, som den indleder, det er et, der blev filmens hovedmelodi. Senere går det over i meget russisk antræk, hvor vi slutter af ude på de russiske stepper. Og det tror jeg nok, I kan fornemme på musikken. Men må jeg præsentere dagens solist på trompet, Mads Lunde. Spillede vi et bånd, som desværre er udsolgt nu, men en lille kassette med en masse polkager på, og en af dem, der var meget populær, hed den De Goldne Klarinetten.
Den vil vi gerne have lov til at spille i dag, 10 år efter. Og det gør vores klarinetgruppe, som består af Niels Frederiksen og Sofie, eller Susanne Larsen, Hans Erik, og jeg står her og skygger for den, Anne Sierstrøm, og Karen Nørgaard Nielsen, Ole Hansen og Pernille Dyrhøj Eriksen. Og de vil gerne spille dette lille nummer, som er en lille tjekkisk polka, der hedder Golden Klarinetten.
Ja, så forenede vores dirigent, solist og kantandanserne. Det var en lille snyder, det må I undskylde. Men sådan er det, der er altid små overraskelser i koncert. Så er der, det vil lige give dem alle, seks en hånd, og der kommer de. Så er vi på vej mod pausen, men jeg skal lige hilse at sige på Hotel Nyborg Strand, at der ved et bord bliver solgt øl og vand, og ved anden kaffe og kage, så det er ikke samme sted, man skal være. Og i anledning af vores fødselsdag, så sætter vi CD'er og bånd til 50 kroner for en CD og 25 for et bånd. Så er der 20 minutters pause, og...
til det første nummer efter pausen. Ja, mine damer og herrer, skal vi lige give alle en hånd. Kenneth, Jesper, Dennis og Camilla. Og så skal vi heller ikke glemme vores to brandhuggere, Niels og Leif. Det var naturligvis Tiroler Holzhackerbäum, som der blev indledt med. Og det har været orkestrets faste kendingsmelodi gennem 30 år, står der her. Det må være rigtigt. Det er imponerende. Og de har ikke lært den. Nej, vi skal videre. Og temaet, eller mange af de sange, vi har haft, og melodier, vi har haft i dag, har ligesom kredset omkring emnet fødselsdag. Kaj Normann Andersen, 100-årsdagen, Tiroler-orkestret, 30 år. Og det har faktisk resulteret i en uopførsel her i dag. Og det er en fødselsdagssang, som orkestrets faste flygelhorn, trompet og kornet ekvilibrist Børge Christoffersen har skrevet, som er en fødselsdagssang til alle os fra alle jer, eller omvendt, afhængig af hvordan man nu ser på det. Og det er selvfølgelig meningen, I skal medvirke, og hvis vi nu klapper lidt, så er jeg helt sikker på, at vi kan få Kiki til at komme ind og hjælpe til os. Værsgo, Kiki. Og så vil Måns slå stokken an til Abi fødselsdag. Og vi skal have Kikis mandlige modpart. Nyborgs svar på Pavarotti. Værsgo, Tony. Ja.
Ja, tak for det. Det var dejligt at få nogen til at synge for os. Det er jo meget med fødselsdagen, det er vel. Og tak til Kitten for det. Kom og hjælp os. Næste nummer, der har vi vores trompetsolist på banen igen, Mads. Og vi skal have et rigtig tungeægtelighedsnummer. Er det svært at sige? Vi har en rumænsk melodi, der hedder Hora Staccato, og Hora, det er en rumænsk erotisk dans, som er meget opildende og som går stærkere og stærkere. Og det tror jeg nok, at man kan fornemme, når man hører musikken. Det er et meget svært stykke musik at spille. Det er jo et balkanstykke, så det vil sige, at det skifter taktarter. Og vi er altid vant til at have lige taktarter i det, vi spiller. Her der veksler det, derfor så er det altså helt nemt. Men vi viser, hvad vi duer til, så nu kommer Mads på scenen som trompetsolist og Jesper som dirigent i Hora Staccato. Rumænsk stykke for klaver og violin. Her laver vi for trompet og harmonikken. Man skal klappe hele vejen hen og herhen. Det er faktisk derfor, vi har lavet en trap derovre. Vi skal have nytårsmusik, vi skal have Strauss, og det bliver et lille medley over nogle af hans valse og et par enkelte polkager. Værsgo Jesper og danserne. Thank you.
og det var danserne Kenneth, Trine, Jesper, Lonnie, Dennis, Sabine, Camilla og Anna. Vi har stadigvæk fødselsdag at fejre. Her i efteråret, det er lidt siden selvfølgelig, men i efteråret, der blev Bentley Fabricius Bjarre 75 år, og han havde 50 års musikerjubilæum. Det synes vi også, vi vil fejre i dag, og det har vi så gjort med en lille komposition, som er et medley over nogle af hans kendteste temaer. Der er i selve nummeret en trompetsolo, det er Børge, der spiller den, det er temaet for Matador, og i slutningen af nummeret, der kommer Kiki ind og synger Forelsket i København. Jeg sætter min hat, som jeg vil, og til slut duerne flyver. Tag godt imod orkester, solist, dirigent og det hele i et Bent Fabricius Bjerre medley, der hedder Jeg sætter min hat, som jeg vil. Thank you.
Så synes jeg lige, vi skal klappe af de to herrer derovre. De har det sjoveste job af os alle sammen. Vi skal have en østrigsk polka, og vi får danserne ind igen, og de kommer nu. Og så vil jeg godt lige have lov til at sige, at to af, ja nej, det er vist dem alle sammen, det er de originale kjoler fra 1970. Vi er vokset lidt større heroppe, men danserne kunne passe dem. Men det er de gamle originale kjoler, som er 30 år gamle. Læg mærke til dem. Så skal vi have Mads på banen igen, og denne gang der er det et nummer, der hedder Cheery Cheery Bin, et gammelt nummer fra 1912. Hvis der er nogen, der tror, det ikke har noget med kjolemusik at gøre, så vil jeg lige sige, at arrangementet har vi fået nede fra Ernst Moss i Tyskland, og det er sådan set en af vores store forbilleder. Det er den stil, vi prøver at spille i. Så det er sådan rigtigt nok. Mads kommer og spiller Cheery Cheery Bin, som er lavet i den originale start, langsom vals, blødt tempo, og så går den over lidt swingplay. Tag godt imod Mads, han kommer nu, og Jesper som kirke. Tjøl, tjøl, tjøl.
et af tidens moderne ord. Det er etnisk. Etnisk gruppe. Og nu skal vi have et stykke musik fra en etnisk gruppe, nemlig tyrolerne. Det kan jo ikke komme som nogen overraskelse her. Vi skal høre en ægte etnisk østrigsk bænkedans, som vist nok første gang blev opført i 1683 på en bjergtop nær Kitzbühel. Men man har ikke nogen nærmere registreringer af det. Men i hvert fald er den blevet genskabt her i en ret sandfærdig udgave af Birte Mikkelsen, som jo også har står for de pragtfulde dansere, vi har her i dag. Musikken er en østrigsk folkemelodi, som jeg tror, de fleste kender, nemlig Schneewalzer, og jeg tror, danserne er ved at være klar på bænkene. En ægte etnisk østrigsk bænkedans. Værsgo. Oksehøjræb? Ikke endnu. Ikke endnu? Nå. Hvad med en gang biksemad? Det har vi ikke. Men har vi overhovedet noget her så? Nej. Nå. Prøv at hente koppene. Nej, det var en god idé. Jeg har en kop til stede! Det er også lige mig, så spiller vi bare. Kongen er på vej. Jeg skulle lige så sige, at bare skulle begynde. Tak for det. Thank you.
Ja, skal vi lige give vores to kokke, Dels og Leif efterhånd, så redde vi at blive aftensmad. Siden at Birte lavede en koreografi til vores kendingsmelodi, som hedder Ikke Langt Heimatland, og den spiller vi nu, og vi har fået alle medvirkende på scenen, og Tonny synger ordene til Ikke Langt Heimatland. Thank you.
vil jeg se, om jeg kan tale bagvendt i mikrofonen her. Nu skal vi alle forene kræfterne i vores finale. Under yderste stol i hver række står der en plastikpose. Den er sponsoreret af Føtex. I den, der er der en flaske champagne og nogle glas. Og så skal vi se, om vi kan få lov til, nu vi nu har fødselsdag, at skåle med hinanden. Det vil sige, at vi skal have op med plastikposen og flaskerne, og vi skal have propperne af, og så skal I skænke en lille tår til alle tilskuerne på rækken. Det er da en festlig fødselsdagsgave. Til alle jer fra os og Føtex. Og vi forener kræfterne i champagnegaloppen. Har I fundet tingene frem, og så skulle I gerne have det til at knalde nu her, når vi kører champagnegaloppen igennem. Vi skulle jo gerne gøre det nogenlunde samtidig. Ikke ryste! I kender dem alle sammen, ikke? Dagadam, dagadam, dagadam. Bam, der kommer den. Og ikke før. Vi må gesælge os der. Gerne fylde lunger op. Værsgo at tage en svinger om ude på gulvet.